Christian Løntrup. Og Diego Thur. Ui, en perle af Diego Thur. Det er FCK-præmisser nu. Michael Johansen. Og der tror jeg slaget er tab for Brøndby. Meget, meget elegant og overbevisende af FCK. Det er stedet for mødebolden her foran den. Og Arne Pott! Hey! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end super byrfor. Fuck, hvor er det godt, det der. Også i den næste kamp var der en debutant på holdet. Svenske Pascal Sindsom var hentet i norske Våleringen. Men på trods af denne kæmpe chance i starten af udekampen mod FC Midtjylland, forblev Simpson og FCK målløse i opgøret, som blev tabt 1-0. Dermed var der mega pres på Hudson & Company inden sæsonens første Brøndby-brag i parken. Men igen viste klubben handlekraft. Jakob Laursen kom hjem fra Derby, og med anførerbindet om armen var han en væsentlig brik i den omvæltning, som kampen betød for klubben. Først var det Thomas Thorninger, der scorede for første gang i sæsonen. Og i anden halvleg var det sydafrikanske Zuma, der fordobler scoren, og selvom Brøndby fik reduceret, blev det sæsonens blot anden sejr, og endnu vigtigere en hel masse tro på de kommende kampe. 14 dage senere var det tid til sæsonens andet brag mod Brøndby. Denne gang på Brøndby Stadion, hvor over 25.000 fans skabte en superstemning til opgøret, der fik sin første målscorer i Thomas Thorninger. Sikke en afslutning af den blonde jyde, der dermed også indledte et flot forår fra sin side. Selvom Brøndby fik udlignet, var det også FCK, der scorede kampens tredje og sidste mål. Det er Zuma, der står for det. 2-1 til FCK, der dermed for anden gang i sæsonen vandt over rivalerne fra forstaden. Det er 35 minutter. Niklas Jensen tager. Og der kommer han godt op. Ja, der er målet. Lige præcis Christian Poulsen, der i hvert fald kan skrive under på, at tredje gang er lykkens gang. Tre chancer til ham, inden der virkelig kom gang i festen. Måske guldfesten, hvem ved, her i parken. Men første gang, at han står til her i parken. Og det er jo en passende lejlighed at gøre det i. Igen en dødboldsituation, hjørnespark, og jeg synes ikke, at man fra Mikkel Jensens side kommer rigtig ind. Det er et koks i hjørnet. Fernandes finder Thorninger, og Zuma rykker ind i feltet i stedet for mødebolden her foran den. Og Arne Pott! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Zuma Biver for. Fuck, hvor er det flot, det der. Det er en af de helt store oplevelser. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mester på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Intet mindre end verdensklasse af Zuma. Så højt niveau er det sjældent at se i Danmark. Så atletisk. Så tror den igen og igen og igen og igen. Prøv en gang at se det her. Rysttæmning. Saksespark, total balance, han lopper den ind over i det lange hjørne, og Mogens Krog, ja selv han må vel egentlig tage hatten af fra den der. Det er klart, nu er der 10 minutter, cirka 10 minutter tilbage, og hvad gør Brøndby? De skal frem og have i hvert fald en scoring mere. Og det er rigtigt, som der bliver talt om, at man kan sætte en af de bageste centrale midtstoppere frem, det er altså Per Nielsen. På den anden side så, når Simpson er kommet tilbage, og Zuma er der, så er der også store problemer den anden vej. Ja, Zuma, og det er Simpson. Og det var, tror jeg, målet, der gør FC København til danske mestre 2001. Og der er nærmest noget barokt, noget protest i, at det er indskifter Pascal Simpson. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.